Vi glæder os ekstremt meget til at skulle stå inde på scenen i morgen. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Jeg har nok mest nerve på, men det er også fordi, jeg har mindre rutine i forhold til bare at spille foran folk og ved at spille og sådan noget. Men jeg tror, det rammer os begge to i morgen lige meget hvad. Vi har jo slukket ind på scenen i dag. Så I kan desværre ikke få lov til at se scenen, men vi har... Det er herinde, det foregår. Det er herinde, det foregår i hvert fald. Ja. Og det her det er så under publikum, så scenen den vej. Man kan lige ane lidt. Det er rimelig nøjere. Vi står om bag ved scenen, inden vi skal på, at vi får lyd på osv. Og så skal vi om at stå bag ved døren, og så er der bare en masse elektronik. Og så lige pludselig, så siger det... og så går vi sgu. Nerverne, de er der ikke lige så meget endnu, men... jeg tror, at de kommer på i morgen. Det er kaffemaskinen, der bliver brugt det her. Jeg er ikke så god til at drikke kaffe nu. Jeg tror, jeg drikker den med mere sukker og mælk end med kaffe. Men det smager sgu meget godt. Altså, det er det, der skal til, for at vi kan holde os kørende. Vi håber selvfølgelig, at vi kommer rimelig langt, så vi kan lære en masse. Og så der er så nogen, der kan se, hvad vi kan. Fordi det bliver også mega spændende bagefter. Jeg fokuserer ekstremt meget på det at skabe en karriere efter, fordi man ved, hvor hårdt det er for X-Factor deltager at skabe sig en karriere efter, fordi der er fandme ikke mange, som gør det. Det er det her, vi elsker, og det her, vi vil. Så det er der, den ligger. Drenge. Det var godt, I fandt hinanden i to. Det, ja. Nej, jeg har ikke mere at sige. God. Tak skal du have. Tak skal du have. Vi har ham med. Chefen. Anker Stjerne, han er mega fed at arbejde sammen med, og det man også finder ud af, det er jo, at det ikke bare er dommer og deltager. Der er et mega fedt team, som hjælper os, og der er også nogle ekstremt dygtige mennesker. Vi har vocal coach og en producer og en sangskriver og alt muligt, og de er alle sammen mega dygtige. Jamen helt klart, han er sgu en sød fyr, og som Axel siger, jeg ved, hvornår det er, man skal lave pjat, og hvornår man skal være seriøs. Man skal lige vente sig til alle de der, Anker Stjerne pop-ting der. Men ellers så er det skide fedt at arbejde sammen med ham. Men det bliver fedt? Det bliver fedt. Altså, vi har det ekstremt fedt sammen, når vi arbejder og spiller sammen. Men jeg kan godt være lidt irriterende nogle gange til vores øvrere, på grund af genreforskellene for Anker Stjerne og hans teams visioner. Det er jo det med en gruppe, og det med at lige pludselig være på et team, at så skal man mødes. Og man kan ikke være 100% det, man var før, fordi det er man ikke mere. Man er i en ny konstellation. Ja, det er jo herinde, vi har vores deltagerrum. Her, hvor vi altid sidder og bruger flere timer om dagen på at være. Hvor det er, vi gør os klar til at komme ned i make-up'en, eller gør klar til vocal coach træning, eller sceneprøver, eller hvad det nu end er. Håber på at gå videre, altså det gør vi da. Vi har store forventninger om at gå videre i morgen. Og det vil vi ikke stå og sige, at vi ikke har i hvert fald. Men det er også det med, at X-Factor er så dynamisk, at der kan ske alt på en aften. Men fordi vi arbejder rigtig hårdt, fordi vi tror på os selv, fordi vi tror på det her, så forventer vi selvfølgelig at gå videre.